Kære kursister, i tirsdags arbejdede I med de her opgaver i jeres studiepar, og jeg vil nu vise jer, hvordan I kan regne opgave 3 og opgave 4, hvis I synes, at de var svære. Opgaverne handler rigtig meget om plus og minus, og det der er særligt her, det er, at vi bruger plus og minus til at lave et lille regnskab. Så det første spørgsmål her, det lyder: du har 400 kroner på din konto og køber en jakke og et par bukser. Hvad bliver saldoen? Og saldoen, det er jo det, du har tilbage på din konto. Altså det antal kroner og øre, du har på din konto. Så jeg skriver her saldo. Jeg skal have mit regnestykke. Jeg har 400 kroner minus en jakke til 300 kroner og minus et par bukser til 200 kroner. Jeg må gerne prøve at regne i hovedet, men jeg kan også bruge min lommeregner til at taste ind, og så viser det, at resultatet det bliver minus 100 kroner. Jeg bruger altså 100 kroner mere, end der står på min konto. Så jeg får et negativt tal. I opgave B skal jeg også finde saldoen. Jeg har 120 kroner på min konto. Jeg køber en trøje. Den koster 150 kroner, det vil sige, at jeg siger minus 150 kroner. Jeg køber også 3 t-shirts, det vil sige, at jeg siger minus, og nu kan jeg skrive 3 gange 60 kroner, som en t-shirt koster. Så nu bliver det lidt mere kompliceret her, hvis jeg skal indtaste det på lommeregneren. Man må også gerne sige 3 gange 60, det er 180 kroner, og så bare skrive minus 180 kroner. Men man kan faktisk godt indtaste det her på sin lommeregner. Så når jeg har indtastet det på min lommeregner, så får jeg facit til minus 210 kroner. Det vil altså sige, der står minus 210. Det kan man også forstå som, at nu skylder man 210 kroner til sin bank. Den næste opgave, saldo. Jeg har 423 kroner på min konto, og jeg køber 2 par sandaler. Det vil sige, at jeg skal trække fra, jeg skal sige minus, og jeg køber 2 par, så jeg siger 2 gange prisen på et par sandaler, som er 248 kroner. Og lige med, og så indtaster jeg det på min lommeregner. Og så får jeg minus 73 kroner. Så det her, det er en person, der godt kan lide at bruge flere penge, end han har. Nå, så tager vi den sidste her. Opgave D. Saldo igen. Jeg har 327 kroner på min konto. Og jeg køber et par sko. Kigger herover, de koster 398 kroner. Jeg siger minus 398 kroner. Og jeg køber et par sandaler. Så jeg siger igen minus. Så kan jeg lige lave mellemrum her, så det bliver tydeligt, at der står et minus. Så det var et par sandaler til 248 kroner, som jeg trækker fra, fordi jeg bruger penge nu. Jeg tager min lommeregner, siger 327 minus 398 minus 248. Det giver minus 319 kroner. Det var opgave 3. Så går jeg videre herned til opgave 4. Og der har vi en del af et kontoudtog for en dankortkonto. Altså det vil sige, vi har en oversigt over, hvornår der er blevet sat penge ind, og hvornår der er blevet hævet penge, og hvad saldoen så er. Så i den første kolonne her, der har jeg dato. I den næste kolonne, der har jeg, hvad det er, der er sket. Altså har jeg fået SU, eller husleje, eller har jeg hævet, eller hvad har jeg lavet.
denne her kolonne, den viser, hvor mange penge, der er blevet sat ind. Og denne her kolonne viser, hvor mange penge, jeg har hævet. Og her viser den saldoen, altså hvad står der på min konto den 1.6. Og hernede til sidst den 12.6. Og så bliver I bedt om at udfylde de tomme pladser i kolonnen med saldo. Det vil sige, at I skal herover finde ud af, hvad skal der stå i de her felter. Der står allerede noget her og her, men vi skal altså finde ud af, hvad skal der stå der, og så hele vejen ned her. Og der skal vi jo have fat i her, om der bliver sat penge ind, eller om der bliver hævet penge. Med andre ord skal vi sige plus. Når der bliver indsat penge, så skal vi plusse. Når der bliver hævet penge, så skal vi minus. Og vi starter altså her på minus 250 kroner. Så man tager sin lommeregner, og så siger man minus 250 kroner. Og så fordi der bliver indsat penge, så siger jeg plus 4.618 kroner. Så her i min kolonne kan jeg skrive mit svar 4.368. Og så kan vi tage ørerne med, 0,00, fordi det har de også gjort her, kroner. Så det vil altså sige, at efter der er blevet sat SU ind, så den 1.6., den 1. juni, der er saldoen 4.368 kroner og 0 øre. Så skal jeg ned og fylde det næste felt ud her. Nu har jeg betalt husleje, der er blevet hævet penge. Det vil sige, at jeg skal sige minus. Min saldo er jo her, så det næste der sker, det er, at jeg skal sige minus de her 3.247 kroner. Så når jeg trækker det fra min saldo, så får jeg 1.121 kroner. Det vil altså sige, at den 2. juni, der var min saldo 1.121 kroner. Så står der et tal her, så det er en mulighed for mig at tjekke, om jeg gør det rigtigt. Fordi der står her, at jeg har hævet 1.000 kroner i automaten, så der skal altså trækkes 1.000 kroner fra min saldo. Og når jeg trækker 1.000 kroner fra 1.121 kroner, så bliver det 121 kroner. Så det her tal passer. Så det vil sige, at jeg gør det rigtigt. Så har jeg 121 kroner på min konto. Det er dem, der står her. Det næste, der sker, det er, at jeg bruger 297 kroner og 85 øre hos købmanden. Så det vil sige, at jeg skal minus igen. Og nu får jeg et negativt tal, fordi nu bruger jeg flere penge, end jeg har på min konto. Så jeg skriver minus, og det bliver minus 176,85. Så nu er jeg begyndt at skylde min bank penge. Kan I se her. Jeg bruger igen nogle penge. Jeg hæver dem, så det vil sige, at jeg trækker dem fra. Jeg bruger dem, så det vil sige, at jeg skal sige igen, de er minus 176,85 minus 150. Så det vil sige hernede, der skal stå minus 326,85. Det næste, der sker, det er, at jeg skal ud og have nogle sodavand på en bodega. Og der bruger jeg 98 kroner, så det er minus igen. Det vil sige, de her minus 326,85, der skal jeg så sige minus 98 kroner. Og det giver minus 424,85 kroner. Så går jeg ned til den sidste kolonne. Det der sker her, det er, at nu får jeg løn. Der bliver indsat 1.528 kroner og 28 øre. Så det vil sige, at det bliver plus. Så det vil sige, at det tal, jeg har her, der siger jeg nu plus 1.528 kroner og 28 øre. Og det giver 1.121,85
103 kroner og 40 øre. Nu har jeg fået udfyldt alle de tomme pladser her, hvor jeg hver gang der er sket noget nyt, her sker der noget nyt, her sker der noget nyt, så har jeg regnet ud, hvad er så den nye saldo. Og så er jeg færdig med opgaven.